Alligevel stillede han i udsigt af lov. Den jingle er der mange, der kender. Radio Viborg har nemlig længe været landets største lokalradio. Og nu er erhvervslivet også begyndt at få ørerne op for stationen. Sidste år steg salget af reklamespots med 1 million kroner fra 3,7 til 4,7 millioner. Og dermed blev et underskud på 500.000 i 92 vendt til et tilsvarende overskud, viser det netop fremlagte regnskab. Jeg tror, at det primært skyldes, at vi efterhånden er blevet accepteret som et medie, hvor kunder og erhvervslivet som sådan, de kan se, at de også får det ud af det, som de gerne vil have, når de bruger os som reklamemedie. Hvorfor tror du, Radio Viborg er blevet så populær? Det er højst sandsynligt musikken, vil jeg tro. Vi forsøger at blande så meget som muligt, så vi rammer så bredt et publikum. Og Radio Viborg må virkelig ramme bredt, for 379.000 lytter i gennemsnit med knap 3 timer om dagen. Bag den succes står 23 ansatte og et hav af frivillige. De er underlagt strenge krav til form og musikvalg, og det mener stationen selv er grunden til, at Radio Viborg i modsætning til andre lokalradioer nu ser ud til at kunne klare sig selv. Det kører på et professionelt niveau, hvor der måske er andre lokalradioer, der ikke er kommet helt op på det niveau endnu. Og det betyder meget, når at man skal holde fast i lytteren. Så er der nøjagtigt 3 minutter tilbage til at gøre både TV2 og Radio Viborg lykkelige ud over det sædvanlige. Det hænger sammen med, at du har stillet ind på Viborg. Og det her, det er et udspil fra den seneste LP fra TV2. Jeg hedder Henrik Brøns. Tak for nu og have en fortsat god eftermiddag.